Altså det man kan sige i hvert fald, det er, at det er rigtig synd for dem, der ikke har en kajak. Fordi at de kan ikke komme de gode steder hen, hvor der ikke er helt fuldt af turister og sådan noget. Jeg er faktisk nået til et ret flot område her med store sten og så videre. Meget smukt område. Og ude over selve minen, der blæser det meget. Herude der ligger den der berømte ø. Der ligger lige midt i minen. Sådan en tange ud her. Det er spændende. Der er faktisk også lidt åkander her. Ellers har jeg ikke rigtig set noget bundvegetation i søen. Men her er der sgu da en fin teltplads, hvis man har lyst til det. Og en sandstrand. Og her bag mig, jeg kan ikke selv se, men viser det med kamera. Der er øen. Der er lidt bølgegang her, men det går. Ja, om lidt så håber jeg kan komme i læge blandt dens kæmpe store forvredne træer. Store sten. Der er godt nok lidt blæsetur. Men nu er jeg ved den her øde, mærkelige ø. Fuldstændig vild og urørt ser det ud for så meget. Nede i vandet, kæmpe store sten, der stikker op for dybet her. Der er forskellige meter dybt her, men der stikker altså monstersten op her. Hele tiden ved at ro ned i den med kajakken. Jeg tror, jeg finder et sted, hvor jeg kan gå i land og drikke mig en kop kaffe. Ja, det er ok at holde kaffepause her, når man har sin egen ø. Det blæser stadigvæk af helvede til, men heldigvis så kan man jo finde læ på en ø. Altså det man kan sige i hvert fald, det er, at det er rigtig synd for dem, der ikke har en kajak. Fordi at de kan ikke komme de gode steder hen, hvor der ikke er helt fuldt af turister og sådan noget. Så, men udover det, så er det også synd for dem, som ikke har en tranka. Jeg har jo min tranka her, og den står ved at koge kaffe. Og imens så kan jeg sidde og kigge her over minens store vandflade og blæsten. Og håbe, at den løjer af på et tidspunkt, så jeg også kan komme hjem igen. Det er simpelthen jungle herinde i skoven. Jeg tror ikke, der er nogen skovfoged, der render rundt og passer den her ø. Man kan se alle vindfælderne her, de ligger. Det er sådan et nærmest et pindespil at gå rundt i. Herinde i skoven, der er simpelthen gamle døde træer. Der ligger hulter til bulter. Og især denne her store gamle fyr, som man jo også kan se, der er nogle huller i. Om det er spætter eller hvad det er, der har hygget sig med den, det ved jeg så ikke. Ordentligt stykke træ. Og så er der virkelig storvokset rensdyrlav her. Næsten helt blasfemisk at røre det. Det er jo næsten sådan nogle landkoraller. Ordentligt nogen. Og de gror sådan overalt her. Men vinden ude over søen, den er ved at lægge sig. Og det synes jeg er meget rart, fordi jeg skal ro over et bredt stykke af søen for at komme ind til fastlandet igen. Jeg har lige fundet det her bag et lille rev, eller en lille pynt, og kan kigge ud på øen derude. Se fra bagsiden af, og så et godt stykke nede bag den, der ligger Meetingstorv, hvad hedder det? Geding et eller andet ås. Der ligger ishuset i hvert fald. Men det blæser en del herop på denne her kyst her. Men flot er det, og jeg tror, jeg kan ikke rigtig lige finde ud af, hvor det er, at den der troldklippe er. Jeg tror, det er over under næste hjørne. Nu må jeg være kommet til det der mærkelige, hemmelige indløb til en elv, som Niels han har fablet om. Måske er det her Nielselven. Jeg ved det ikke med sikkerhed.
hvor den fører hen. Men vi er på den nordvendte kyst, som de gamle beretninger de fortæller, at der løber en ukendt elv ud. Så det bliver spændende. Nu vil jeg prøve at rulle lidt længere ind og se, hvad der sker. Der er en del dønning ude fra søen her. Nå. Meget tyder på, at det her ikke er den ukendte Nilselv, fordi at den ender her. Til gengæld så opdagede jeg her i denne her bugt, der ligger den der troldklippen derude, hvor der skulle være undersøiske huler og nykker og trolde, der bor der bor langs den stejle klippevæg, der falder ned i dybet. Og nykker burde der være, fordi der er i hvert fald nykroser. Det er godt nok et flot område, det her. Nu er jeg gået i land her på det her spændende sted her. Og sidder og kigger ud over søen. Jeg er voldsomt fristet til at pakke min fiskestang ud. Og der er faktisk noget uroligt vand længere ude. Men her der ser det jo rigtig fint ud. Og så vil jeg fiske i læsiden af den der stejle klippe, der går, jeg tror det er en 7-8 meter ned. Der skulle være en 6-7 meter helt herind til fjeldet. Det er et lidt fascinerende sted at ligge og fiske arbor. Så jeg håber, der sker noget inden længe. Lidt længere ude på søen, der er det mere uroligt, men det her det er en fin fjeldvæg at fiske under, i hvert fald indtil videre. Nu har jeg ligget og fisket langs denne her stejle kant et stykke tid. Jeg har faktisk ikke rigtig mærket noget. Og jeg havde ellers troet, at jeg skulle fange arbor ret hurtigt. Så er jeg på vej hjem igen. Og jeg er lige gået i land på denne her sjove grusodde. Grus- og stenodde måske. Men nu kan jeg se, det er underligt, at der kommer en kajak roende længere nede. Det er det første fartøj, jeg har mødt på Mien i dag. Det er godt nok blevet en fin aften her på Mien. Vinden har lagt sig, og jeg ror langs med øst for mig. Der ligger øen nu i sådan et mærkeligt lys, og vandet er sådan blankt og olieret rundt om den. Det er ikke lang tid siden, at det skummede op for stenene, der stak op rundt omkring øen af de dønninger, der slog på den. Og nu er der bare en svag bølgegang herude. Den gynger en lille smule. Søen har helt lagt sig. Så er jeg tilbage her ved Gedejettevik, tror jeg det hedder. Og Mien den ligger fuldstændig blank efter en dag med lidt blandet vind.